Dag. I dag skal jeg lave mad, og det bliver sådan noget wok. Og det er egentlig det første gang, til jeg laver mad. Så lad os se, hvordan det går. Du kan følge med i dag, når jeg laver mad. Okay, så er det første, jeg skal bruge. Det er sådan noget olie fra kylling. Ja. Lad os så findes det op. Så er der kyllingebryst. Nej, ikke kyllingebryst. Så er jeg ikke så lidt vild med det. Hvor klistret. Okay, der er vi. Et her. Der er slæst kyllingebryst. Nu på før, men jeg er på før. Ja. Ja. Ja, så skal jeg have kylling ud. Så en granat her. Så skal jeg lave wok. På frihånd, så jeg skal bare lave noget med kylling og godt. Jeg vil lave wok. Min morfar, det er i fitness, så hvad fanden? Ja, det er fint. Nogle ordentlige karbater til mig her. Ja, det bliver i hvert fald ikke værd det bedste værd det her. Så jeg må indrømme, at jeg er sådan lidt kredsen over for kylling. Ja. Så må jeg lige skære det her kylling færdigt. Så er det så skåret ud i små tern eller slæsketern, som kan jeg kalde det. Så er det til gulerødderne. Så skal jeg skrælle disse gulerødder her. Nej, 1, 2, 3 gulerødder. 1, 2, 3. Okay. Så skal jeg så skære dem her ud i små runde cirkler. Hvad kan jeg gøre? Nu er det tyk. Fuck det. Så synes jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg skal have i. Så jeg sidder bare på den med. Jeg har ikke nogen opskrift selvfølgelig. Så skal jeg lige på den her tur. I kan sikkert ikke se, at jeg skærer en gulerod mere, så jeg kommer igen lige om lidt. Så er de så skåret ud i rigtig dejlige runde cirkler. Så har man lige på et sted her. Og roligt, jeg har viskefingre, så uhygienisk. Og så meget ved jeg faktisk sådan. Nej, det er ikke selv meget, men jeg ved bare, om man skal have fingre, før man stopper fingrene i gulerødder. Eller mad. Der var noget brød. Så jeg vil komme til frem. Plæskud. Ja, det var så gulerødderne. Og så skal jeg så til. Jeg skærer så en dildoprøver. Nej, lad os bare komme i gang. Den skal jeg bare skære i små, sådan her. Rigtig professionelt. Sådan her. Nej, I gider sikkert ikke at se mig skære en prøve ud, så præcis som lidt. Har jeg så den prøver. Skåret prøver ud. Ja, så skal jeg så til at skrælle løg. Og hvor kan det gemme sig? Der. Så skal jeg skære det her ud. Så vi ses om lidt. Ciao. Så skal jeg skære det løg ud her. Du skal tænde opvasken, skat! Hold da kæft, Markus. Skat! Du skal rydde op på dit værelse. Det var min storebror. Derovre der lige.
Er du så gå? Skat, her er det Ikke der, du dig. skal vaske tøj med. Ja, så kommer jeg lige tilbage lige om lidt. Og så er de så færdige. Okay, så skal jeg så stege det her kylling. Starter jeg med. Jeg vil hælde det ned. Blup, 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 blup. Så skal jeg lige hente en ske til at røre med. Så er den her. Så skal jeg switche det her. Ja. Kylling, det har så meget fedt i sig, så man ikke behøver at putte olie i. Så skal vi tage en med den. Ja, så kan det stå stege. Så ja. Så er der selvfølgelig mad, som vi sætter med. Så nu skal jeg til at putte grøntsagerne. Så blev det færdigt. Ja, det sidste jeg puttede i, det var kapers og soja og nogle oliven. Peanuts og sådan noget, og så skal vi bare tilsmage det. Vi ses.